Har de Lasse med den nye julekalender? Jamen, ja, vi prøver i den og se op den. Ja, vi døde, så... Jamen, det var let. Jamen, der er lige noget, der har spillet, men jeg ved ikke, hvor vi står hen. Men jeg prøver bare et sted. Men det skal bare være. Der er lige noget, der finder hjem. Ja, en H. Jeg tror, det er et af den her vej. Ja, det. Nu siger det meget. Nu løber det rundt. Kan du vide, hvor du... Kan du vide, hvor du gjorde det henne? Jeg tror, jeg ved det. Jeg kan se, du har været her. Så den her... Jeg bruger bare hele øen. Jamen, jeg prøver at finde huset, mens jeg er der. Listen. Så jeg har en tænd på mig, og de er døde. Må. Se de. Se må. Se det, se må. Jamen, ja. Det lige er sådan noget pas. Se et lille hus og chaste. Så tager jeg hjælp mig med at finde huset. Mm.